Nu udbydes denne skønne rødstensvilla i landsbyen Hannerup. Villaen er beliggende i et naturrigt område tæt på skov og sø. Hannerup ligger 8 km kørsel vest for Hobro Midtby. Områdets populære folkeskole Rosendal og tilkørsel til E45 ligger blot 5 km væk. Sælger har de seneste år foretaget en del modernisering, og huset fremstår i dag lyst og indbydende. Der er desuden nyere vinduer og døre i hele huset. Beboelsen indeholder i stueplanen rummelig entré med klinker og trappe til overetage. Stor vinkelstue med nyere trægulv, brændeovn og store vinduespartier mod haven. Moderniseret spisekøkken med klinker og god plads. Første sal indeholder fordelergang med indbygget skabe, pænt toilet med vinylgulv. Der er 2 gode lyse værelser samt stor soveværelse med loft til kip. Den tørre kælder er flot istandsat og indeholder 2 gode rum med klinkegulv, hvor der er indgang fra forhaven. Stort disponibel rum med oliefyr og plads til opbevaring. Kontakt ejendomsmæglerfirmaet John Fransen for at høre nærmere.